God aften. God lørdag aften. Lige en kort video med John venter på bedre tider. Jeg tror det er dag 578, fordi på mandag er det dag 600. Så skal også lave en video på mandag. Men der skete noget uventet. Jeg fik simpelthen, der var en i min e-boks, hvor der kommer brev for det offentlige, var der et brev fra mit boligselskab, at kontovarmen bliver sat op 10% på grund af den energikrise, vi har nu, og krig og krigen i Ukraine, så stiger min kontovarme 10%. Men jeg har mange år har jeg betalt alt for meget min kontovarme. Det er derfor hver oktober plejer jeg at få 2-3.000 kroner tilbage af min varme. Det gør jeg nok også denne gang, fordi jeg har slukket. Jeg har slet ikke haft varme på siden helt i starten af februar. Der var det altså koldt i februar og marts. Og egentlig april var det altså lidt køligt her. Så jeg har ikke haft varme på helt siden i starten af februar. Så jeg tror, der må være lidt, måske ikke, måske ikke. Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af her. Til oktober kommer der sådan en årsopgørelse, og så vil jeg få nogle penge tilbage. Det bliver trukket med husleje. Altså, man får ikke varme tilbage på den måde, man får nogle ekstra penge. Det bliver trukket af ens husleje. Så når jeg for eksempel får 2.000 tilbage i varmen, så skal jeg betale 2.000 mindre i husleje. Så det synes jeg nu er meget rart at have sådan en måned. Nej, sidste år skulle jeg nærmest kun betale 500-600 kroner i husleje. Det hjalp mig altså rigtig meget, fordi jeg bruger ikke så mange penge lige nu til mad og sådan noget. Det var nærmest mad til 2-3 måneder. Så, men fordi at kontovarmen bliver sat op 10%, det betyder så også, at jeg har jo så frivilligt betalt ca. 200 kroner mere i min varme hver måned. Så de penge har jeg altså ikke mere nu. Det er dem, som min husleje falder jo. Så jeg skal betale husleje vil falde lidt over 150 kroner. Så det kan jeg skrive på den liste her, at udover min afdrag til min kasker, de vil måske falde 65 kroner næste måned, jamen, så kan jeg skrive i parentes her, jeg skal lige finde, tror der er lidt over 150 kroner. Så skal vi sige, der kommer 60 kroner mere. Eller 65, det er 70, så vil sige 175 kroner der, og så plus 150 kroner fra min varmeregning, det er så ja, 325 kroner. Så jeg kan have 325 kroner mere for næste måned allerede, så begynder det altså at hjælpe. Og september har jeg heller ikke elregning, heller ikke bredbånd, så jeg vil godt lige frem til næste uge. I næste uge burde jeg kunne se på mit betalingsservice. Så det er faktisk, og så mangler jeg kun 2-3 afdrag til min mobiltelefon der. 150 måned, så det har jeg ekstra også for december. Så hvis jeg har 350 kroner fra min kassekredit til 1. december plus 150 kroner varme, det er jo 500. Så kan jeg lægge 150 kroner til fra min mobil, så er jeg altså 650 kroner. Så jeg kan have 650 kroner mere om måneden fra 1. december. Eller 1. januar, så jeg vil godt lige se det først, før jeg tror på det, fordi jeg gider ikke gå og glæde mig over det, fordi der er lang tid til 1. januar. Jeg er så kun lige også lang tid til 1. september nu allerede. Hvad tænker på den kassekredit her? Den som falder så meget, der er minimumafdrag hvad hvis på 2,75% om måneden. Jeg afdrager meget højere nu frivilligt også på den. Jeg kunne også sætte, jeg tror det er 7% eller sådan noget. Jeg kunne sætte mit afdrag nede, jeg forsøger at sætte det helt ned til 2,75% eller sådan noget. Jeg kunne sætte det ned til 5% eller 4% eller sådan noget. På
fordi der kan også komme nogle store, på grund af den inflation jo, der kan komme nogle store huslejestigninger. Men jeg prøver lige at lade den være som nu. Men det kunne jeg jo gøre. Altså det vil give mig at ja, dele penge hver måned. Hvis mit afdrag falder fra 7% til 2,75%. Så til gengæld så vil, der, vil mit, selvom jeg ikke bruger den kassekredit, der vil mit, det beløb jeg får ekstra, altså, det vil altså næsten ikke falde hver måned, på grund af, så vil der komme voldsomt renter på. Så vil det være måske 90%, det er mit afdrag, vil så være 94% vil være renter. Og så en meget lille bitte bitte del hovedstol. Nu er det altså omvendt. Nu er renterne 200-300 kroner. Og mit afdrag på hovedstolen er nærmest 1000 kroner eller sådan. Så jeg helst ikke gøre det nu, men den mulighed har jeg også for at trylle nogle flere penge frem. Men det vil faktisk være nok allerede nu. Hvis jeg har 650 kroner nærmest til december, så kunne jeg have måske lidt over 700 ekstra måned fra januar eller februar. Så er der nu ekstra, så er der ikke så lang tid til, hvis jeg har 700 mere måned fra januar og februar, og så betaler jeg sidste afdrag maj måned. Og så næste sommer, 1. juni, har jeg så 3.000 mere måned. Fordi jeg er færdig med de to lån, så kan jeg jo nærmest have 1000 kroner mere om måneden for det der. Så kan jeg faktisk stå 1. juni har jeg altså, men måske nærmest 4.000 kroner mere om måneden. Så kan jeg også nærmest købe mig sådan en der kontant. Kunne købe en ny computer til 5.000. Til 1. juni eller 1. juli. Så men der er så også lang tid til. Der er så lang tid til 1. juli næste år. Så det vil jeg altså være ked af, hvis jeg skal vente så lang tid på at få en bedre computer, men det kan godt være, at det bliver sådan desværre. Så må lige se, hvad der sker. Der er ikke jo, så er der fra regeringen vil give 2.000 kroner skattefrit til alle landets førtidspensionister. På grund af den økonomiske krise nu og inflation og sådan. Jeg ved ikke hvornår de penge kommer nok en gang inden jul måske. Det kan også være at der kommer nogle flere penge næste år, hvis den der inflation og energipriser det går helt amok jo. Så det kan være at de sender et par tusind kroner, men det er kun få, det er jo ikke 10.000 eller sådan. Der er kun 1.000 eller 2.000 eller en meget lille, det er ikke noget beløb. Særligt stort beløb, men det er 2.000 ekstra lige nu, kan vi kunne hjælpe mig også. Men hvis vi får de her 2.000 regeringen inden jul, så vil jeg bare gemme den. Jeg skal også have gemt og sparet 4.000 kroner op. Jeg skal spare på 1.000 op, helt så jeg har til en måneds husleje. Det kunne være godt, jeg har sparet op, så jeg kunne klare et måneds regninger. Så skal jeg altså have mere end 10.000 sparet op. Nærmest 12.000, jeg skal spare op. Hvis jeg havde 12.000, kunne jeg klare et måneds regninger. Plus et måneds afdrag til min lån og sådan noget. Hvis nu min førtidspension skulle stoppe af eller en årsag, så har jeg lige 30 dage. Så har jeg 30 dage til at finde ud af et eller andet. Ej, så vil jeg nok ikke betale de der 7.000 til lån, fordi så vil jeg have til 2 måneders husleje. Yes. Men jeg vil køre videre der. Køre American Truck Simulator klokken 15:15. Jeg har haft rigtig mange pauser, fordi jeg sidder og laver alt muligt andet også her. Så, men det var så, at der, så får jeg så ikke nogen penge næste år. Næste år får jeg så ikke nogen varme penge tilbage. Men jeg tror, jeg lader min varme være af resten af året her. Indtil, ja, lad bare putte ikke varme på mere her.